alle sammen, velkommen til vores første video. Mit navn er Smilla. Mit navn er Isabella, og i dag skal vi lave pandekager. Så vi har lige puttet 250 gram mel i, og nu putter vi 1 teske salt i. Pandekager. Sådan her. Nu putter vi så 1 teske sukker i. Nu mixer vi den tørre blanding. Putter Smilla 500 putter Smilla 5 deciliter mælk i. Oh my god, det er perfekt. Knækker 2 æg. Ej, jeg skal der endnu. Og putter Smilla 2 æg. Vi skal lige første proces. Okay. Sådan her. Jeg vil beskrive. Jeg mener, så Nå, jeg går videre hertil. Hælder vi den her blanding i den store skål. Kom Smilla. Vi hælder lige lidt præcis op. Nu er dejen færdig med at blive mixet. Så nu putter vi den første på panden. Alene. Yes. Vi er i gang med at lave den første. Vi har lige sat den anden på. Nu laver vi pandekager. Nu er vi i gang med den tredje. Og jeg sidder og chiller på køkkenbordet, imens Smilla er. Fordi Isabella ikke kan lave pandekager. Men jeg putter dejen på, så Dejen. yes. Så vi glemte lige at filme lidt, men her status. Yes, det blev lige en vis form af pandekage, men det er godt. Ja. Og så tænker jeg, at vi bruger den sidste dejen. Ja. Yes. Det tager vi tilbage. Vi kommer tilbage, når den her pandekage er færdig. Okay, nu er den egentlig bare færdig, og vi splitter den af, fordi vi gør lige smage dem. Yes. Men yes, nu prøver vi lige alt op, og så spiser vi den. Okay, nu har vi egentlig bare lige fået ryddet op, og nu dækker vi bord. Smilla sagde, at jeg skulle prøve en pandekage med tofu. Så det er det, jeg gør nu. Okay, nu kommer jeg til på. Smilla. Okay, vi er lige blevet færdige med at spise, og nu rydder vi lige op igen. Okay, så vi har bare lige også tørt af, hvor vi har siddet og spist. Vi har også lige lagt pandekagerne i køleskabet. Yes. Det var det, vi havde for den her video. Tusind tak for at se med. Like og følg gerne for flere videoer. Vi ses!